Ja, local news, vi er i dag kommet i Høje Tistrup-hallen. Nede i minihallen, der er der LAN party, og det er 10. gang, at det er for seniorer, kan man egentlig kalde det, ikke Søren? Jo, det er korrekt. Søren, de 10 gange, der er gået over 5-6 år, hvad har det været for nogle år? Jamen, det har været nogle år i udvikling. Vi startede jo egentlig bare med at være en gruppe, der sad hernede i den lille hal og sad og hyggespillede. Og lige pludselig, jamen, så gik vi over og blev en forening, fordi ellers stod jeg med det alene. Det tog lidt for meget på mig, så vi blev til en forening i stedet for. Men I satte nogle linjer op, da I lavede en forening omkring antal? Ja, vi vil kun være 60, fordi det her det skal være et land, hvor der er hyggen af i højsædet. Folk de kan sidde og få en øl og snakke med hinanden. Og hvis man ser den måde, at det hele er stillet op på, så er der aldrig nogen, der sidder med ryggen mod hinanden. Alle sidder med hovedet mod hinanden, sådan så alle kan se hinanden. Udover det selvfølgelig er computerspil og sager, men der er jo også meget hygge og socialt i det. Jo, det er det. Jeg tror 50% det hygge og socialt. Ja. På sådan en weekend, der får jeg faktisk i bund og grund ikke spillet ret meget selv, fordi jeg skal rundt og sige hej. Ja. Nu kan jeg forstå på det, at der er rigtig god hvad skal man sige, tilmelding til det her. I er faktisk gang på 100% næsten hver gang. Ja. Hvad tror du, det gør det? Jamen, jeg tror, at mange af dem, der kommer, det er jo gengangere. Det kommer faktisk fra hele landet af. Og jeg tror, det er det der med, at vi har noget for os selv. Noget for det ældre publikum, og det er ikke kun af unge mennesker. Så Søren, der er noget med, at vi skal møde en mand fra Roskilde. Og hvem er det, vi skal møde? Det er Højby. Ja, så jeg tror, vi skal gå derover og gøre klar. Jamen, lad os det. Vi står her med Højby, borgerne i navn. Højby, hvorfor er du kommet her igennem alle de år til... Du kommer helt fra Roskilde til Tistrup for at forlade en party. Ja, det er hyggen og sammenholdet. Det er, så får man set nogle af dem, som man ikke ser så ofte og hygger med dem sådan hele weekenden. Jeg tænkte på, kunne man ikke det på Midtjylland? Jo, det kunne man godt, men altså, nu har jeg jo så også nogle derovre, som jeg ser. Men det er jo bare nogle andre mennesker, man møder her nu. Ja. Hvis så. Vi tager dig personligt, hvornår begyndte du at arbejde i og spille med sådan noget computer? Hvad her? Det er 30 år siden. Ja. Så, jeg... Hvad var det, der fascinerede dig? Jamen, det er jo bare hyggen ved at sidde og leve sig ind i computerspillets verden. Ja. Hvis vi går lidt tilbage til her i Tistrup, hvordan kom du med i det her? Hvordan kom det op? Jamen, det var noget startede som noget World of Tanks-lan, og så jeg spillede meget World of Tanks på det tidspunkt. Så. Ja. Så, men ellers, det her med, man kan jo godt kalde jer seniorer ja. I forhold til. Og jeg tænkte lidt på, er det populært i Danmark, eller er I nogen af de få, der har for seniorer? Det ved jeg faktisk ikke. De fleste steder, de har vist for unge mennesker i hvert fald. Ja. Det er de færreste, der har for 18 plus. Ja. Hvor vi også må drikke en øl eller to. Hvis vi tager selve Høje Tistrup-hallen, hvorfor bliver I ved med at bruge Høje Tistrup-hallen? Det ved jeg faktisk ikke. Det må jeg spørge. Men altså, jo færre man... Altså, hvis man ikke vokser, så er det jo de samme mennesker, og det er mega hyggeligt, og det er bare... Får en god service her? Ja. Ja. God mad. Det synes jeg. Ja. Det er ikke noget, jeg har oplevet andre steder, nej. Hvor vi ligesom får brunch om hver morgen og kan få noget aftensmad fredag og lørdag. Så. Men det er vel også det, der handler om. Det handler om, at det her det skal være en... Ja, nogen vil tage på kurophold. Ja. I tager på en computer weekend, hvor der sådan set er det samme med mad og hygge, og I kan spille lidt fodbold, kan jeg se, og I går ind i en stor hal. Ja. Det er vel også en plus. Det er det. Ja. Så, men Højby, du skal jo til at pakke ud, så tak for interviewet. Det var så lidt.